Jeg kommer. Hej. Hej. Klasse, sig velkommen til vores nye elever. I kan tage plads lige her foran. Vi vil gerne have, at I tager godt imod dem. Lad os fortsætte vores emne, som vi startede med før. Muhammed-krisen. Tegningerne blev tegnet af hvem? Og ja, den blev tegnet af... Altså, hej. Nej, han har krisen. Ja, okay. Nu lækker. Synes I, at vi har for meget ytringsfrihed her i Danmark? Ja, det synes vi. Og så synes vi også, at man skal passe lidt på med, hvad man siger her i Danmark. Jamen, hvis det er sådan, så kan jeg bare skrive hjem til jer, så er det. Så noget gider vi fandme ikke at høre på i den her klasse. Ja, og nu skal vi så arbejde i grupper, hvor jeg skal diskutere om, hvad jeg synes om Muhammed-krisen. I to kan så vende jer om til gruppen bag jer. Vi så godt finde ud af det her. Ja, for vi skal alligevel leve side om side med hinanden, så Det er vi glade for at høre.